Markus Jes Petersen, og at jeg er her i dag for at præsentere den film, vi skal til ind og se, nemlig Antboy, hvor som jeg har en lille rolle i. Og så er det faktisk min tredje film, jeg er med i. Jeg har lavet 2 film før den. Nogle af jer kender den måske. Den ene af dem, den hedder Clown the Movie, og så har jeg også lavet en, der hedder Detektiverne, men den er bare ikke lige kommet ud endnu. I filmen spiller jeg en af terrortvillingerne. Jeg spiller den terrortvilling, der hedder Allan. Og den anden terrortvilling, han spilles af en dreng, der hedder Johannes. Og vores rolle i filmen, kan man godt sige faktisk, det er, at vi skal mobbe Antboy og de andre børn i filmen. Oprindeligt så skulle vores rolle være større i filmen, end den egentlig er, fordi vi er kun med lige i starten af filmen. Men mange af de scener, vi har lavet, de er blevet klippet ud, for hvis nu de skal bruges til en eventuel toer til Antboy her, som man regner med kommer. Filmene de er bygget over børnebøgerne, som er skrevet af børne- og ungdomsforfatteren Kenneth Bøgh Andersen. Og hele bogserien om Antboy, den omfatter 6 bind. Men filmen her, den strækker sig kun over et mix af bog nummer 1 og bog nummer 3. Så det vil altså sige, at filmen den handler om drengen Pelle Nørmand, en 12-årig en helt almindelig dreng, som bor i byen Middelund og går på en skole. Han har faktisk ikke næsten nogen venner, og han bliver mobbet hver dag. Men en dag så bliver han bidt af en tissemyre, så han får overnaturlige kræfter, altså det vil sige superkræfter, blandt andet at han kan løfte mange gange sin egen vægt. Og hovedrollen bliver den bliver spillet af Oscar Ditz, bliver hovedrollen Pelle Nørmand, og også Antboy spillet af. Men pludselig så får skolens tegneserienørd Vilhelm, som bliver spillet af Samuel T. Graf, han får så øjnene op for, at Pelle han har fået de her superkræfter, som han har, og begynder lige pludselig at interessere sig for, at gerne vil være sammen med ham, fordi han gerne vil hjælpe ham med at han skal udvikle sig til at være superhelten Antboy, som der kan hjælpe med at bekæmpe forbrydelser i Middelund, som jo er byen, de bor i. Men pludselig en dag, så bliver den kønne og søde pige i Antboys eller Pelles klasse, Amanda, som bliver spillet af Cecilia Alstrup Tarp, hun bliver kidnappet af superskurken Loppen, som bliver spillet af Nicolas Bro. Og så vil jeg egentlig ikke fortælle mere, hvad den handler om der, fordi det skal være spændende at se filmen, fordi jeg er bange for, at jeg kommer til at afsløre for meget af handlingen. Så er der oftest nogle spørgsmål, som jeg også bliver spurgt om, nu her, når jeg har været med i nogle film. Og den ene af spørgsmålene, det er, hvordan det er at være skuespiller. Og jeg kan sige, at for mit eget vedkommende, så synes jeg, det er rigtig sjovt at være skuespiller. Men man skal bare også være forberedt på, at det er virkelig hårdt arbejde. For en film, den tager mellem 6 til 8 uger at optage. Og så er det tit nogle meget lange dage. Fordi i gennemsnitligt så optager du 3 til 4 forskellige scener til den film, man nu optager du på en dag. Men det er ikke sådan, at du så optager hver scene 1 til 2 gange. Du er helt op på, at du optager hver scene 15 til 20 gange. Så det vil sige, så man kan sige, at på en dag, hvis man regner det ud på den måde, så har du jo faktisk optaget 60 til 80 scener på en hel dag. Men udover det, så er der også en masse forberedelse, inden filmsoptagelserne starter. Det vil sige, der er kostymeprøver, man møder skuespillerne og kører filmen lidt igennem, og man skal klinge med dem. Og så når det er færdigt, og filmen er optaget færdig, så er der også noget bagefter, som blandt andet indbefatter noget promovering af filmen. Som for eksempel, at jeg står her i dag og fortæller jer om filmen, og lidt om, hvordan det er at være skuespiller. Og så er der også et andet spørgsmål, som jeg tit bliver spurgt om, rigtig tit i hvert fald, det er, hvordan man kommer med i en film. Og jeg kan ikke svare så meget andet til, end at man skal bare prøve at tage til en masse åbne castings. Og casting, det er noget, man bruger inden for filmverdenen, det er en audition. Det vil sige, så skal man bare prøve at tage til åbne castings og prøve at komme med i filmen. Og man er nødt til, hvis det er noget, man vil, er man nødt til at klø på. Fordi til de åbne castings kan der nogle gange være helt op til flere 100 børn, der søger den rolle, man selv søger. Men man kan faktisk også komme ud for, at der er flere tusind, der søger den rolle, man søger. Og derfor så er det så, at hvis man er
Så derfor skal man være meget heldig for overhovedet bare lige at komme igennem første casting. Men hvis du så er så heldig at komme igennem første casting, så er der blevet skåret nogen fra. Men det er ikke særlig meget, det bliver skåret fra meget, børnene bliver skåret fra meget langsomt. Og det er for at casteren, han eller hun skal kunne se om, hvad børnene kan skuespillermæssigt, og hvad hårfarve de har, og hvordan de ser ud og sådan. Så det at få en rolle i en film har både meget med, hvordan man er selvfølgelig talentet inden for skuespil at gøre, men det er også meget med at gøre, hvordan du ser ud, om du lige får rollen i den film, du søger, eller om du ikke gør. Så derfor, på grund af, at det bliver, at rollerne bliver, eller at børnene bliver sorteret fra så langsomt, som de gør, så kan man komme ud for, at hvis man er så heldig at få den rolle, som man søger, og man så får rollen og kommer med i filmen, så er man kommer helt op på, at man har været til casting helt op til 10 gange, for at få den rolle, man har fået. Og så lige her til sidst, inden I skal til at se filmen, så vil jeg egentlig bare lige høre, er der nogle spørgsmål til det, jeg har læst op, eller til det at være skuespiller, eller til Antboy, eller er der nogle spørgsmål? 0. Nå, jamen der er 0. Okay. Jamen, så vil jeg bare sige, at I skal glæde jer til at se filmen og nyde den rigtig meget. Så god fornøjelse med filmen. Tak så meget.